dag skal det handle om... Man kan ikke se mit hoved. I dag... Der skal det handle om, at man må ikke drille. Nej, nemlig. Fordi så er det ikke særlig rart for de andre. Ej, fordi så slår man sig nemlig. Ja. Og det er ikke rart for de andre. Nej, overhovedet ikke. Nej. Fordi så kan de slå sig. Ja. Og nu skal vi lige lave et eksempel på, hvordan det kan ske. Prøv at se, vi har ikke stjålet. Nej, prøv at se. Prøv lige at slå mig. Ja, prøv at se. Hvis man lige slår en sådan her. Au, for helvede! Det kan faktisk gøre rigtig ondt, men det gjorde det ikke i det tilfælde. Nej, fordi jeg prøvede omgået. Men det gør faktisk lidt ondt. Ja, det må du indrømme. Ja, okay. Meget ondt. Ja. Meget. Ja, jeg tror faktisk. Meget ondt. Jeg tror måske, jeg brækker om. Ja, tror jeg også. Ja. Men jeg tør ikke komme. Ja. Det er alt for pinligt, ikke? Jo, det er alt for pinligt. Ja. Det er bare synd for dig. Ja! Det er da bare synd for dig! Ja! Det er bare synd for dig! Nå, men hvad skal vi snakke om nu? Nu skal vi nemlig snakke om burger! Yeah! Surprise! Donut! Fordi nu skal I nemlig se, hvor god jeg er til at lave tricks. Ja, det skal jeg er også rigtig god. Ja, nej. Så, nu skal du se det. Nu skal I høre, hvad for nogle tricks jeg skal lære. Nej, jeg skal også lige lære nogle. Nu skal I høre, hvad for nogle tricks jeg skal lære. Fordi at man kan godt lave sådan en her. Prøv lige. Man kan ikke se mig. Prøv lige. Den der. Så kan man lige noget. Prøv at se. Prøv at jeg gør det lidt bedre. Man skal... Hallo? Man kan ikke se noget. Okay. Prøv at se. Jeg lige prikker mig for ham. Han græder. Ej, det var gas. Men han tror... Prøv at se, man kan også løbe på væggen. Prøv at løbe på væggen. Men ved du hvad? Prøv det væk. Man kan godt løbe på væggen. Ja. Det skal han lige lære, hvordan man gør. Men nu skal I bare se her. Jeg kan godt. Gør det lige. Nu. Prøv at se. Man kan godt løbe, men man skal kunne gøre det i 5 sekunder. Man kan kunne løbe det op, ellers er man ikke en rigtig edderkopper. Og nogen kan fange på. Fordi nu, jeg kan faktisk godt gøre det. Kan I se? Og det giver hørste. Ja. Hold nu, jeg skal holde op. For helvede, mand. Ikke nok for magen. Jeg skal holde op. Ja. Man kan godt komme virkelig meget skade. Jeg tror, han døde. Fest! Good party. Ej, bare gas. Taber. Jeg fandt 50 øre. Fedt. Jeg fandt 50 øre. Den er så fed. Ja, ved du hvad? Det var for sjovt. Det troede jeg lige var. Nej, men nu er det. Vi skal lige... Nu skal det nemlig lige... Lars Peter. Lars Peter. Lars Peter. Lars Peter. Lars Peter. Prøv lige se. Vi lige se og se. Prøv at se, hvad jeg kan. Ja, men nu skal... Ej, det var kæft. Vi skal lige lave en dobbelt salto. Ej, det var ikke sådan. Nu skal jeg se, hvor der er en dobbelt salto. Det er bare gas. Man kan godt se, hvad jeg kan. Man kan også lige trille sådan her. Jeg tror, jeg har slået mig. Det kan godt gå ondt. Ej, det er bare gas, men vi kan det. Nu skal I se noget, jeg kan lave. Prøv at se. Jeg kan lave et gas. Prøv at se. Det er gas. Det bliver mig. Jeg tror, jeg fik meget tydeligt. I dag så spiser vi chili, og lige før
gange, da jeg sked, ikke? Så, hvad fanden sker der med computer? Det er bare gas. Og ved du hvad, så i dag, så skulle jeg skide, og ved at spise rigtig meget chili. Det er bare gas igen. Og så svedte jeg i min røv. Rigtig meget. Prøv lige at se, hvad jeg kan. Jeg kan bare gøre sådan her. Au, min hænder! Ej, det er bare gas. Prøv at se, hvad jeg kan. Prøv lige at slå dem på. Prøv at se, jeg kan kaste. Det er bare gas. Jeg kan også spille brætbold på græs. Og prøv lige at se, hvad jeg kan. Jeg kan slå min hånd ned i jorden. Det er bare gas. Ved I hvad? Og prøv at se, der er en fjerde, der ikke kan stikke til. Nu er jeg færdig for i dag, fordi at... det er bare gas. Det er bare gas. Fordi det er bare gas.